og lidt besværligt. Men når man nu kan komme fra søsiden, så skulle det næsten prøves. Her ligger Søren Robert Lunds vision om et skib stillet op på stranden. Kunstmuseet Arken. For arkitektur er jo også en del af det at gå på museum, som Ulla siger. Hun skulle se det her. Jeg har været her.